Ja, mit navn det er Ralf Bager, og er driftsleder her på Kærgården. På Kærgården har vi to sohold. En sohold med 700 søer og en sohold med 1600 søer. Den ejendom, hvor vi får grisen fra, her ligger vi på 38 fravænde gris på vores so. Vi får cirka de her 1100-1200 grise ned om ugen, og har en daglig tilvækst på omkring 500 gram med en foderaktivitet på 1,70 foderenheder per kilo tilvækst. For snart 9 år siden fik vi besøg af en mand fra Chippers, hvor vi blev præsenteret for deres koncepter af HiCare. Hygiejne er blevet en stor del af vores hverdag. Vi er både presset på medicin og nu her også med fratagelse af zinkoxid. Da vi netop er stoppet med zink, har vi jo startet på programmet HiCare Post Wean Program. De tre grundpiller, det er jo rengøring, desinfektion, rent drikkevand og så organiske syre. Ja, rengøringen går ud på at få fjernet de her fedtlag, som de grise, der har gået her før, at de bliver fjernet. Rent drikkevand, det er jo at holde dine rør rene, så der ikke opstår vækst af bakterier og biofilm i dine vandrør. De organiske syre tilsætter vi for at holde den rigtige pH i grisens maver, så den nemmere kan optage og omsætte det foder, den så indtager. Den første facilitet starter vi med zinkfri fravænding i uge 4 og har kørt uden zink lige siden. Vi har ikke haft øget medicinforbrug eller dødelighed, tilvækst osv. For vores vedkommende er det ikke kun produkterne, det er hele den pakke, som Chippers leverer. Og det er selvfølgelig produktet inkluderet, men det er også det team, der er bagved, som kommer her og følger op på, om vi bruger vores produkter korrekt.